I den her video vil jeg fortælle lidt om, hvordan spilleautomater på nettet fungerer. Netop spilleautomater er blevet enormt populære på nettet i de senere år, og det skyldes uden tvivl, at kvaliteten af de her spilleautomater er blevet meget, meget højere. Antallet af spilleautomater på nettet varierer fra casino til casino. Nogle casinoer tilbyder kun 10 spilleautomater, mens du kan være heldig at spille hos et casino, hvor du måske kan vælge mellem 200 spilleautomater. Du kan altså næsten regne ud, at der er stor forskel på, hvor du spiller henne. En spilleautomat er sådan en, vi ser foran os her. Her vil du kunne se en typisk opbygning, og det her eksempel er så fra Jack and the Beanstalk hos Maria Casino, som så også tilbydes andre steder. Men her kan du så se, hvordan der er spillelinjer til venstre og til højre, og når du kører hen over dem, viser det simpelthen, hvilke gevinstlinjer der er. I det her tilfælde er det en spillemaskine, hvor der er 20 gevinstlinjer på. På nogle spillemaskiner kan du få lov til at vælge, hvilke linjer du vil spille på, mens andre er bestemt på forhånd. Og i det her tilfælde er den altså bestemt på forhånd, da du spiller på 20 linjer lige meget hvad. Når du vil spille på spilleautomaten, så vil du typisk finde en gevinsttabel herude til venstre, som du kan klikke på. Og så kan du simpelthen gå igennem og se, jamen, hvordan vinder jeg, og hvor meget kan jeg vinde. Hernede finder du så, hvor stor din indsats er, hvilket niveau du spiller på. Her kan du vælge at autospille, det vil sige, at du behøver sikkert trykke hver gang maskinen ordner det bare for dig. Og her kan du bestemme, hvor mange gange den skal spinde osv. Det her er selve spilleknappen, som sætter tromlerne i gang. Hvis du vil gå all in, jamen, så kan du lave det maksimale spil ved at trykke her, men det er ikke noget, vi umiddelbart anbefaler. Og herover kan du endelig bestemme den møntværdi, som din spil har. Det vil sige, at i det her tilfælde er en mønt 1 krone værd, men du kan også gøre den til 50 øre, og du kan også gøre den helt op til 5 kroner. Det vælger du selv. Og samtidig når du ændrer på møntværdien, jamen, så ændrer antallet af mønter sig også herude, alt efter hvor mange penge du har til at stå på din konto. Men vi kan prøve at tage et spin, og så kan du se. Der var desværre en gevinst for os i det her tilfælde, men nu ved du i hvert fald lidt om, hvad en spilleautomat på nettet er, og hvordan den fungerer. Så held og lykke derude, og så ses vi formentlig på onlinecasino.dk inden længe.